Jeg har valgt Oliver Twist som min selvlæste klassiker, hvor det er en gammel roman om en ung dreng, der er forældreløs i England. Oliver kommer til London, hvor han møder en flok unge drenge, der lever livet som lommetyve. Det er en klassiker, da romanen stadig er populær i dag, selvom den blev skrevet i år 1838. Romanen rammer nerven af det at være menneske, da en lille uskyldig forældreløs dreng blev behandlet så dårligt af samfundet, og den måde Oliver kæmper for at overleve i Londons barske gader. Oliver bliver meget splittet af, om han skal blive ved de andre kriminelle børn, eller om han skal finde en ny familie. Oliver er også splittet mellem, om han skal følge sin gode samvittighed og ikke være kriminel, hvilket gør, at han næsten ikke får noget at spise eller drikke og er helt alene, eller om han skal leve livet som lommetyv sammen med de andre børn for at føle sig holdt af. Der er nogle eksistentielle problemstillinger i romanen. En ung, fattig dreng, der lever på gaden, som ikke ved, hvad han skal gøre af sig selv, og derfor følger han efter de andre drenge, da han ikke ved, hvor han hører til. Da en ung rig ægtepar tager Oliver ind i sit hus, finder Oliver sin plads og sit ønske i livet, og gør derved alt for at opnå det. Det kunstneriske sprog i bogen er let læseligt og samtidig meget fint skrevet. Det er meget beskrivende, så læseren får følelsen af at være der selv. Romanen giver et realistisk billede af, hvordan de fattigste gader af London så ud dengang, men romanen viser også, selvom man lever på samfundets bund, så er man stadig et rigtigt menneske. Da jeg læste denne bog, gav det mig et anderledes syn på, hvordan de sociale samfund var i store byer i fortiden. Den store opdeling mellem de rige og de fattige, og at se, hvordan de fattige børn kunne blive beskyldt for alt uden nogen rigtig grund, udover at de var på det forkerte sted på det forkerte tidspunkt. Romanen giver et godt billede og en god forståelse af, hvordan samfundet så ud i storbyerne i fortiden. Bogen har nogle funktionskriterier, som blandt andet at den fascinerer og samtidig giver læseren en forundring. Den åbner læserens øjne for den brutale sandhed om menneskets opførsel og opdeling fra fortiden. Den får også læseren til at tænke på, om det har ændret sig til den dag i dag, om der stadig er stor opdeling af sociale klasser, og om de rige bliver behandlet anderledes end de fattige, men også om det er muligt at stige i de sociale klasser i dag. Romanen har også nogle væsentlige kriterier i sig. Den viser en almen gyldighed i, hvordan samfundet var i gamle dage, og hvordan de fattige skulle kæmpe sig igennem hver dag for at overleve og med nødvendighed udføre ulovlige gerninger for overlevelse.